Som en af de få dækker SP Malerfirma altid lofterne af med plastik for at undgå vandskader. Hvis lofterne går op i kip, som her, afdækkes hele gulvet. Taget behandles med algefjerner. Det sikrer, at der ikke dannes alger mindst 2 år efter behandlingen. Når taget er gennemtørt, skal det males 3 gange. Så gås taget efter for revnede og knækkede plader, løse tagskruer, ja i det hele taget for alle skavanker. Alle nødvendige reparationer foretages herefter. Alle kanter på taget beskæres, det vil sige males med en pensel, så det undgås, at der kommer maling andre steder end på taget. SP Malerfirma bruger kun gode kvalitetsmalinger. Når taget er færdigt, står det smukt og ser ud som nyt. Et nyrenoveret tag skal ligesom en ny bil vaskes en gang imellem. Taget kan dog nøjes med 1 gang hver andet år, men så bør der også blive sprøjtet over med godt fortyndet algefjerner. SP Malerfirma giver 8 års garanti på malingens holdbarhed. Trænger dit tag? Du kan kontakte os alle ugens dage.